Og det er her onsdag den 6. marts, og vi tager lige en rundgang og ser status på kanonrapperterne og kanonrørene. Og akslerne, som ligger nede bagved under savemaskinen. Og så har vi her en rappert på hovedet med akslerne monteret. Og læg mærke til de store jernbeslag, som kommer til at passe lige nøjagtigt til de her. Og nu sætter Jan lige et af de holdebeslag på, som er svejset og bukket og lavet klar af ham selv, sammen med Gorm Rasmussen, der ejer. Ja. Og så har vi kanonrøret. Det er ikke helt færdigt endnu. Jeg har forstået, at det skal males sort, så det bliver flot og skinnende. Det skal grundes, og det skal epoxymales, og så skal det ind i en ovn. Så de bliver super fine. De bliver som nye? Yes. Og så har vi de jul og julelejer, som Jan lige forklarede om, og tegningerne.